Her er Peter Jensen. Peter Jensen er indkøbschef i en industrivirksomhed. Han skal sørge for, at medarbejderne får alt, hvad de har brug for, fra arbejdslygter til LCD-displays. Før købte han alle disse ting hos forskellige leverandører. Det gik der rigtig meget tid med. Sådan kan det ikke blive ved, tænker Peter Jensen. Og det behøver det heller ikke, fordi løsningen for Peter Jensen er Elfa Distrelec. Elfa Distrelec tilbyder Peter Jensen, ud over det almindelige katalogsalg, flere serviceydelser, der er skræddersyet til Peter Jensens behov. For eksempel indkøb af store mængder. Hvis Peter Jensen har brug for særlig store mængder af en bestemt vare, kan han få et individuelt tilbud fra Elfa Distrelec. Med Elfa Distrelecs Service Plus, som indeholder specialindkøb, tilgængelighed af større mængder og understøttelse ved projekter, får Peter Jensen det hele fra samme leverandør. Det betyder, hvis en vare ikke er i kataloget, sørger Elfa Distrelec for, at Peter Jensen får den alligevel. På den måde optimerer han leveringen af sine C-varer. Og endelig understøtter Elfa Distrelec Peter Jensen ved hans projekter. Ved behov produceres der skræddersyede produkter eller prøver til prototyper. Peter Jensen er begejstret. Han kommer ikke til at spilde mere tid med forskellige leverandører. Hos Elfa Distrelec får han alt fra samme leverandør. Uanset om det sker online eller ved kunden, Elfa Distrelec kender sine kunders behov helt præcist og til mindste detalje. For flere oplysninger, kontakt venligst Elfa Distrelec.